Ja, der har været utrolig meget uro omkring det parti, som du nu har været leder for i lidt over en måned. Josephine Fock, velkommen til. Tak skal du have. Der har været kritiske historier om ledelsesstil. Vi hørte lidt af det her. Du er blevet beskrevet som krænkende beskyldt for at have overfuset folk. Og så det her med Uffe Elbæk og tre andre, altså melder sig ud af partiet her for nylig. Hvordan vil du egentlig selv sådan beskrive de seneste uger? Jamen, dem vil jeg da beskrive som utroligt tumultarisk. Det har været personligt, på det personlige plan har det været ekstremt hårdt at se sig selv udstillet på den måde. Og så er jeg jo rigtig ked af det, der er sket, at vi bliver splittet op på den her måde. For jeg kan jo stadigvæk huske dengang, Uffe og jeg, vi stod og annoncerede partiet sammen. Og jeg kan huske dengang, vi tog på rundtur sammen og fortalte, hvad vi gerne ville. Ikke? Og noget af det, vi gerne ville med Alternativet, det var ordentlighed, seriøsitet og professionalisme. Og det er jo noget af det, jeg kommer til at arbejde for nu. Det er i hvert fald ikke noget af det, der sådan har skinnet igennem de seneste uger, kan man sige. Og vi havde faktisk besøg af Uffe Elbæk i går, netop i kraft af, at han stoppede i partiet. Og lad os lige se bare en lille bitte bid af det, han sagde til os i går. Ja. Der har været nogle måder at arbejde sammen på, nogle måder at snakke til hinanden på, nogle måder at skabe konflikter på, som i min optik har været grænseoverskridende. Der er nogle konflikter, som burde være blevet taget tidligere, som ikke blev taget. Og der skal jeg gerne tage min del af ansvaret på mig, og som har fået lov til at vokse. Og så er der blevet lagt låg på, og så troede man, at nu gik de væk. Og så sker der så det, at der bliver valgt en ny politisk leder, som på mange måder også bærer nogle af de her konflikter med sig. Nu sagde du før det her med, at du er ked af at blive udstillet på den her måde. Altså, det virkede ikke som om, at du på en eller anden måde accepterer, at der er noget af det, der er blevet sagt om dig, er rigtigt. Jo, det har jeg jo også måske sige. Jo, bestemt. Altså, jeg tror, så du anerkender, at der har været noget grænseoverskridende indimellem? Ja, altså det, jeg tror, vi alle sammen kender det der med, hvis man står i en situation, hvor man oplever svigt, at så kan man komme til at blive, jeg bliver ekstrovert, eller hvad hedder det, udadvendt, ikke? Og der er andre, der tager det ind. Hvis du for eksempel skulle tænke tilbage på noget, hvor du tænker, det fortryder jeg faktisk. Hvad vil det så være? Nå, men det er der, hvor man... Altså, jeg kan du huske en helt konkret situation, som du fortryder? Ja, altså det der med, at man kommer til at tale for hårdt, eller for hurtigt, eller for højt. Til hvem, for eksempel? Jamen, til det vil jeg helst ikke ind på. Kan du huske en helt specifik? Ja, det kan jeg godt. Også nogle af dem, der har været fremme og har sagt, det var ikke så rart. Til en konkret ledende medarbejder, det kan jeg bestemt huske. Okay. Og det var jo, fordi jeg følte mig presset op i en krog, hvor jeg synes, der var sket et tillidssvigt. Og det er jo det, som det Alternativet står for, og det jeg også står for, det er ordentlighed, og det er seriøsitet. Og når man så oplever nogle situationer, hvor man føler sig så presset op i en krog, at man ligesom ikke kan få lov til at gøre de ting, som vi skal stå for i forhold til ordentlighed. Men hvad bestod de her konflikter egentlig? Jamen, det vil jeg ikke ind på, fordi det er personale konflikter. Okay. Og det har jeg også... Så det har noget at gøre med, hvordan har noget... vi to det lige med hinanden? Nej, det har noget at gøre med nogle sager, som jeg ikke kunne få lov til at agere på den måde, jeg gerne vil agere på. Og som jeg også... Politiske sager? Fordi nej, så er det jo ikke... Nej, aldrig. Vi har aldrig været uenige om politikken. Så det, der er vigtigt for mig her at sige, det er, ja, jeg er bestemt kommet til at råbe af nogen, og det er jo ikke i orden. Nej. Det skal man ikke gøre. Men der skal man også kunne sige undskyld. Det mener jeg altså også, jeg har gjort i de konkrete situationer. Men, og det er jo også der, hvor jeg har sagt, at jeg vil rigtig gerne snakke med de mennesker i dag. Men mange af dem har jo været anonyme, og så er det jo svært for mig andet end at række hånden ud i det offentlige og sige, kom endelig og snak om det, og det mener jeg virkelig. Men så har der jo faktisk været nogen, blandt andet en, der hedder Fanny Broholm, som har fortalt til Dagbladet Information, også ytret en del af sin kritik. Men hun har også fortalt, at hun har sendt det her i en mail til partiet, inden det her famøse hovedbestyrelsesmøde, som gav dig ubetinget støtte osv. Altså, hvor er så lige lysten til at tale sammen? Kan du ikke se, det er sådan et mismatch på en eller anden måde? Nej, det vil jeg faktisk. Hvis man har en konflikt med nogen, og jeg har ikke nogen konflikt med Fanny, men Fanny har jo helt tydeligt en konflikt med mig, og derfor har jeg også rakt ud til Fanny, fordi Fanny er fantastisk dygtig. Jeg ved lige præcis, hvilken vanskelig situation hun sad i, da hun sad der. Der sad hun som projektleder for os og skulle styre nogle meget, meget vanskelige ting. Og så er det jo rigtig vigtigt for mig. Jeg vil rigtig gerne snakke med Fanny, og jeg har også rakt ud til hende, og jeg håber bestemt, at vi kan snakke sammen på et tidspunkt. Og du synes på bagkant af alt det her, jo, forstår jeg, at du ligesom er den rigtige leder af partiet. Jeg bliver nødt til at sige, at jeg er blevet valgt med et meget, meget stort mandat af medlemmerne. Jeg har været rigtig meget rundt i landet. Jeg har jo samarbejdet med rigtig, rigtig mange mennesker, også da jeg var valgt ind i Folketinget. Og de har givet mig et meget stærkt mandat. Efter at der er tre ud af fire
Ja, men måske er det noget af det, der har været konflikten også. Det har været kontakten til baglandet. Og jeg må bare sige, at når storkredsene, når stort set alle lokale folkevalgte bakker op, så kan jeg jo heller ikke, for jeg har jo selvfølgelig reflekteret over, jamen skulle jeg trække mig, men jeg har fået et meget, meget stærkt folkeligt mandat. Og så skal jeg jo ikke tage mit gode tøj og gå. Altså i det sekund, jeg ikke har en opbakning fra dem, der har valgt mig, så tager jeg selvfølgelig mit gode tøj og gå. Men lige nu vil det være at løbe af pladsen, og så vil det for alvor kaste Alternativet ud i en krise. Så det, jeg vil gøre nu, det er selvfølgelig at sørge for, at Alternativet er et parti, der går ind for ordentlighed. Det er et parti, der er meget seriøst. Vi har rigtig, rigtig meget politik, som vi nu skal arbejde videre med. Er det det, eller hvad er det, er måske ret om et spørgsmål, der får dig til at tro på, at der stadigvæk er plads til Alternativet, når det lige nu ser ud, som det gør? Jamen, jeg er slet ikke i tvivl om, der er plads til Alternativet. Altså, Alternativet er et parti, der står for en reel grøn omstilling, og som hele tiden vil også have fokus på den sociale bundlinje. Altså, der skal en reel grøn omstilling til Danmark. Og vi skal nu ud og vise, at vi er ordentlige, at vi er seriøse, ja, og at vi er troværdige. Det er fordi, I er gået fra 9, og så seneste valg gav jeg 5. Nu er der 4 af de 5, der er væk. Du er en tilbage. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Men vi er stadigvæk et parti. Vi har et fantastisk fundament i modsætning til den gang, vi stiftede, hvor vi stiftede os fuldstændig på bar bund. Nu har vi lokale folkevalgte, vi har stadigvæk et folketingsmedlem, vi har en hel partistruktur, vi har en lokal organisering. Altså, vi har et rigtig, rigtig stærkt fundament at bygge på. Og det, jeg jo gør nu, det er jo at rejse rundt i landet og sørge for at skabe den der sammenhæng. Vi skal have en meget, meget tættere sammenhæng internt, sådan at vi også kan få mulighed for at gå ud og vise danskerne, jamen, hvad er det for et alternativ, der blev stiftet dengang, og hvad er det for et alternativ, der er i dag? Og for mig at se, så er der meget stor lighed med det, vi sagde dengang, men som vi ikke har formået endnu. Og det, vi skal nu, det er, at vi skal vise, at vi er et seriøst. Og hvordan vil du, gøre det? Hvordan vil du overbevise tilstrækkeligt mange mennesker til at stemme på jer, så I rent faktisk kan komme ind i Folketinget igen? Jamen det vil jeg jo gøre ved, at vi gør det, vi siger. At vi er reelle, at vi er ærlige, at vi sørger for, at der er et godt arbejdsmiljø, ikke kun inde på Christiansborg, men på tværs i hele organisationen, at vi lytter til hinanden, at vi tror. Men I kan jo risikere at blive presset igen. Altså har du så i den forbindelse ligesom gjort dig nogle tanker om, okay, skal jeg måske gøre nogle ting, der er anderledes? Ja, det kan du tro, fordi det er jo der, hvor jeg også rigtig gerne vil sørge for, sammen med alle de andre folkevalgte, at vi træffer beslutningerne i de rum, hvor de skal træffes, og ikke på alle mulige andre måder, ikke ved hjælp af rygtedannelse, men at vi træffer beslutningerne i de formelle fora, så alle kan se, hvor træffer vi beslutningerne. Der skal være gennemsigtighed, vi har en hovedbestyrelse, der skal træffe beslutninger, vi har lokalkredse, vi har storkredse osv., og det er jo noget af det, jeg rigtig gerne vil bakke op om nu. Fordi det, som ligesom fødte Alternativet dengang, det var også en kæmpemæssig græsrodsbevægelse, ja, som kom ind, ja, og var med. Præcis. Kan du forstå, hvis de sidder nu og tænker, det der, det skal jeg dele med ikke noget af? Ja, det kan jeg godt altså, forstå, fordi der er farligt. Så meget uro nu. Ja. Men det, du skal vide, hvis man skal bakke op om sådan en græsrodsbevægelse, så er man også nødt til at have en struktur, der kan samle alle de her ting op. Og det har vi heller ikke været gode nok til. Altså, vi er nødt til at kunne omfavne hinanden. Vi er også nødt til at kunne acceptere, at vi er meget forskellige som mennesker. Så der er ikke kun én måde, der er god nok i Alternativet. Vi skal kunne rumme alle og alle forskelligheder. Og det er jo også noget af det, vi skal sikre nu her. Altså, vi har haft en rigtig dårlig kultur, og blandt andet også på Facebook, og det er noget af det, jeg vil gå i gang med at være primus motor for, at vi skal huske at opføre os ordentligt over for hinanden. Vi skal huske at sige tingene til den, der de skal siges til. Vi skal huske at træffe beslutningerne de rigtige steder. Og så skal vi frem for alt jo også nu begynde at arbejde med vores politik og vise befolkningen, jamen, hvad er det egentlig, der skal til for at lave en reel grøn omstilling. Det er vist på sin plads at sige god arbejdsløst. Tak skal du have. Tror jeg, og tak for besøget. Tak skal du have.